Men en, der bestemt ikke er enig med Linda Christiansen, det er dig, Anne-Grethe Bjarup-Riis, skuespiller og debattør. Godmorgen og velkommen. Godmorgen. I går der skrev du en harmgivende klumme i Ekstra Bladet, hvor du blandt andet kalder Linda Christiansen en lalleglad, forkælet og totalt ubegavet klovn og prostitueret for, og jeg citerer, fissehuller. Og det mener du faktisk ikke, at nogen kvinder har fortjent det prædikat? Nej, der er ikke nogen kvinder, der har fortjent at blive degraderet til at være prostitueret. Og bare inden du rigtig tæller af, så vil jeg bare sige godmorgen til en anden gæst, nemlig dig, Susanne Møller fra Sexarbejdernes Interesseorganisation. Du står blandt andre bag den her hjemmeside, og så støtter du også Linda Christiansens holdning. Anne-Grethe, så tilbage til dig. Ja. Du mener, at prostitution er det samme som psykisk tortur. Hvorfor det? Ved du hvad, det er menneskekrænkende, og politikerne må simpelthen tage sig sammen nu. Det skal forbydes, men det går simpelthen ikke, at de kan købe sex. Det skal forbydes, det er menneskekrænkende. Og jeg kan slet ikke se, hvorfor hun skal have lov til at stå inde på den der side. Ja, det skal hun have lov til, hun har ytringsfrihed. Men prøv at høre, vi sender nogle forkerte signaler. Lad os nu sige det, som det er. Den der lykkelige prostituerede, ikke? Det er så få, der kan klare mosten. Og så er der en kæmpe gruppe på 95%, som ikke kan holde til det. Og det har vi et samfundsmæssigt pligt til at tage hånd om de kvinder. Det går ikke. Hun står og blabber op inde på siden. Ja, det er super sjovt at have sexundertøj. Og inde på siden, der er der 40 fede råd, eller en kvinde, der hedder Annie Sprinkel. Ja, altså, fordi de er helte og sådan noget. Det er løgn fra ende til anden. De opfordrer inde på den hjemmeside vores unge piger til at gå ud og få prostitution som sidejob til SU. Det er til at brække sig over. Og det må stoppe. Lad os vende os herover til dig, Susanne Møller. Du arbejder jo selv som prostitueret. Hvad siger du til den her kritik, som Anne-Grethe kommer med? Det her, det skal forbydes. Altså, vi er vant til, at der bliver sagt alt muligt nedsættende om sexarbejder. Der er en kønsforsker, Kenneth Reinicke, der kalder os spermbeholder eller sædcontainer, noget af den stil, ikke? Du kalder os... Nej, det kalder jeg ikke. Nej, for det er den generelle holdning, der er rundt om. Og lad os nu sige det, som det er. Det er ikke nogen karriere. Nu må det stoppe. Det er bunden, og jeg kan ikke holde til at se på kvinder, der bliver misbrugt og misbrugt. Jeg kender selv prostitueret. Jeg kender, som har uddannet sig til psykologer, og kvinder kommer, de knækker, og de knækker, og de knækker. Og jeg afbryder lige, Anne-Grethe, fordi Susanne Møller skal lige have lov til det, at tale færdigt. Det, jeg gerne ville sige, det var, at vi er vant til de her holdninger, men det skræmmende, det er, at lovgivningen faktisk også afspejler de her holdninger. Der må være nogle politikere, der også synes, vi er spermcontainer eller... Nej, men det er vi synes, at vi skal have de samme rettigheder som alle andre, at vi ikke skal beskyttes af lovgivningen, at vi skal have lov til at samarbejde med hinanden og med andre, at vi bare i det hele taget skal holde op med at være det her, som de regner med, at vi er. Men kan man ikke sige, som Anne-Grethe Bjarup-Riis siger, at for 95% vedkommende, så kan kvinderne ikke klare prostitution, og så er der måske 5% eller en mindre grad, som godt kan, at derfor så burde man i virkeligheden for de mange skyld forbyde dit erhverv? Altså jeg synes, man for de mange skyld skal give sexarbejderne de samme rettigheder, som alle andre har. Og give os de samme muligheder, give os lov til at blive beskyttet af den samme lovgivning, som beskytter alle mulige andre. Og Anne-Grethe, hvorfor vil du ikke være med til, frem for at arbejde for et forbud, så gør, som man for eksempel har gjort andre steder, simpelthen at legalisere det i højere grad, og så i virkeligheden få, kan man sige, nogle sådan mere håndgribelige retningslinjer, så erhvervet kan blive kontrolleret, og pigerne kan blive beskyttet? Du skal ikke legalisere det i højere grad. I Holland for eksempel har de forbudt det. Hele Red Light District er nedlagt, fordi du kan ikke styre den trafficking, der ligger nedenunder. Det er ikke i orden at krænke kvinder på den måde. Jeg kan stille dig et spørgsmål, Susanne. Hvorfor i alverden vil du have, at det skal være legalt for mænd at krænke kvinder seksuelt? Hvorfor skal det være legalt for dem? Hvorfor skal det være legalt? Jeg mener ikke, det at sælge sex er det samme som at blive krænket. Nej, men det er det. Men Anne-Grethe Bjarup-Riis, det ved du jo faktisk ikke. Man kan jo sådan stille det lidt godt op og sige, du har jo aldrig prøvet at sælge sex. Nej. Det går ikke ud fra i hvert fald. Så du ved jo heller ikke, om det krænker. Men jeg behøver heller ikke at være en sort slave for at tage stilling til, at det er forkert. Vi har da en hjerne, vi bliver nødt til at bruge. Vi har en etik. Vi bliver nødt til at se det som et moderne samfund 2011. Det går ikke at have et samfund, hvor regeringen legaliserer, at kvinder bliver krænket. Det dur ikke. Og det er jo det hele handler om, det her, Susanne Møller, med at kvinder på en eller anden måde bliver krænket, hvad enten I ved det eller ej. Det er jo sådan det synspunkt, som Anne-Grethe Bjarup-Riis anholder. Er du ikke enig i det, at det er rigtigt nok, at mange af dem, som har været i prostitution, kommer ud på den anden side og siger, jo, da vi var der sagde vi, at vi bliver ikke krænket, men det gjorde vi. Nej, det er jeg ikke enig i, og det er der heller ikke nogen som helst dokumentation for, at det skulle være på den måde. Men jeg synes, uanset
om man er glad for sit arbejde eller ikke glad for sit arbejde, så bliver nødt til at holde fast i, at vi skal behandles ligeværdigt, vi skal have de samme rettigheder som alle andre. Selvfølgelig, det er rettigheder, det er netop til for at beskytte folk og særligt svage. Men så her til sidst, selvfølgelig skal vi også det. Jeg skal bare høre her til sidst, vil du anbefale dit eget arbejde til andre? I anbefaler det inde på jeres hjemmeside. Det er så meget pinligt, mand. Så jeg kan få lov til at tale. Jamen, det kan du ikke, fordi... Jeg skal bare lige have et svar på det angreb, Jabri. Det er sindssygt, det her. Det er vi ikke i tvivl om, Susanne Møller. Jeg anbefaler det... jeg går ikke ud og anbefaler noget som helst til nogle andre folk. De må selv om, nej, hvad de vil. Nej, I skriver ind på din hjemmeside, at I Susanne anbefaler Møller, Susanne Møller skal lige have det sidste ord. Susanne Møller, vil du anbefale det arbejde til andre? Jeg anbefaler ikke andre. Jo, du gør. Så Anne-Grethe Bjarup Riis, nu giver jeg snart et stykke tæt fra munden. Det gør det, jeg gerne vil have, er, hvis folk de vælger det her arbejde, at de så også bliver behandlet ligeværdigt, at de har de samme rettigheder som alle andre folk. Og det er jeg, det eneste, jeg beder. I promoverer det, og det er svinsk. Og jeg er ked af, at jeg måtte blive en lille smule skænger her til sidst. Det var gerne, simpelthen på grund af vores tid. Men jeg vil ikke finde mig i det, for det er løgn. Debatten kan fortsætte en god gang. Det er der vist belæg for. Tak fordi I kom.